I starten af 2013 tog Motor-TV en tur til Dubai. Skiftede den danske vinterkulde ud med 30 graders varme og både eksotisk mad og stemning. Og det lokale boyband sørgede for den musikalske underholdning, og publikum slubrede det hele i sig. Men vi var nu ikke kommet for at studere den lokale folklore. Vi var kommet for at følge et 24-timers løb, hvor der også var dansk deltagelse. Nemlig et team, som vi har fulgt tidligere, i det de i 2012 vandt det danske DEC, Danish Endurance Championship, samt sin klasse i 24-timers løbet på den legendariske Silverstone-bane i England. Team Perfection Racing var ankommet til det varme Mellemøsten en lille uge før løbet skulle afvikles. Raceren, en fuldblods Aston Martin, var til gengæld blevet sendt afsted over en måned tidligere. Straks teamet ankommer, bliver raceren gennemgået grundigt fra A til Z. Alt tjekkes, der pudses og nusses, og der kommer ny olie på. Og så er der jo folkene i teamet. Holdet hernede i Dubai, det består jo af mig selv. Så består det af en amerikaner, der hedder Nemkopf, en englænder, der hedder Markus, en schweizer, der hedder Philippe, og den sidste er så en ung amerikaner, som hedder Frankie. Han er kommet med i stedet for Michael Klostermann. Kent Bo, som ejer teamen, fik mulighed for at prøve den her unge amerikaner af. Han blev kontaktet af hans manager, at de har snakket med Aston Martin, og de kunne godt tænke sig at prøve at køre lidt ved Kent. Det sidste, han har kørt, den her amerikaner, det var faktisk Le Mans her 2012, hvor han kørte for Ferrari, og de faktisk førte deres klasse, indtil bilen gik i stykker og udgik. Så ham tror jeg, han er en kæmpe gevinst for holdet. Og så har han jo det sidste plus, det er, at gennemsnitsalderen, hvis vi skal snakke om den er jo kommet lidt nedad. Så kan vi jo prale lidt med det også. If you still want a window, tell Andrew. Help with the window. Og ved alle 84 deltagende teams er der tryk på. Banen skal prøves, og når man er næste mand i bilen, lader man op psykisk. Men et team består ikke kun af kører. Der er folk i teamet, der er lige så vigtige. Min opgave her under det her 24-timers løb, det er jo at lave alle mulige forfaldende ting, som at hjælpe Günther med dæk og benzin og mekanikerne undervejs. Under selve løbet, der har jeg en bestemt opgave, det er at hjælpe kørerne i bilen, når de er i pit for at skifte kører. Og der er nogle ting, jeg skal lave i højre side af bilen, som de ikke kan nå fra den anden side af. Så det er det, jeg laver under selve løbet, og undervejs, jamen, så er det stadigvæk forfaldende arbejde og hvad der lige falder for. Alle ved, at en racers motor er umådeligt vigtig, men det er dækkene i den grad også. Dækvalg og ikke mindst dæktryk i forhold til bane, kørestil og temperatur med mere er af afgørende betydning. Yeah. Yeah, but no fuel, no? No fuel, yes. Next time you come in the car, another 6 seconds would be fine. Yeah. Dagen i dag, den har jo gået med lidt træning. Mine kollegaer er ude at træne nu, og her i eftermiddag, der har vi så vores qualifying. Fra morgenen af, der var det meningen, at vi skulle køre lidt dæk til, vi skulle skrubbes, gøre os klar til løbet i morgen, og det fik jeg opgaven. Efter det skulle jeg så køre et par hot laps. Det gik OK. Det blæser så meget hernede, at banen er helt tapetseret med sand. Det vil faktisk sige, at når man kommer op ad langsiden, så kan man se mere sand, end man kan se asfalt. Ligesom når man kører i regn, der kommer regn, der sprayer op, så er det faktisk sand, der kommer op. Og det gør jo simpelthen bare banen vanvittigt glat. Min egen præstation, synes jeg, var super. Nu har vi lige haft vores unge amerikaner i bilen. Han har også kørt rigtig, rigtig hurtigt. Så lige nu synes jeg faktisk, det ser OK ud. Vi tager nu med Kim Holmgaard på en fuld omgang på den spændende og krævende Dubai-bane, der er 5,4 kilometer lang. På skærmen kan man både følge Kims udsyn gennem forruden, samt hans ageren bag rattet. Desuden kan man se både banens forløb og hvor på banen man befinder sig, og så også den aktuelle hastighed og omgangstiderne. Og ja, og nyd så også lige den kernesunde Aston Martin-lyd.
Teamchef Ken Bo og teamkoordinator Peter Hunter følger opmærksomt forløbet på deres skærm. Efterfølgende melder Kim Holmgaard til mekanikerne, hvad han mener, der kunne ændres på raceren. Og ja, den dubaiske sand trænger ind alle steder. Perfection Racing havde desuden været så heldige på grund af deres seneste flotte præstationer, at have fået tilbudt ekspertassistance i form af kørecoach Nigel Greensall. Og han kender Dubai-banen ud og ind. I'm here hired as part of the Perfection Racing team to come and coach the drivers. Been fortunate enough to race at Le Mans 24 Hours and Daytona 24 Hours and also Dubai 24 Hours many times and raced Aston Martins all over the world. So here advising the drivers, helping them learn the circuit and preparing them for the race. We've had an excellent progress throughout practice and qualifying and looking forward to a really good race. 6 o'clock, be sharp, okay? It's from 6 to 8. 6 to 8. Thanks, boys. Most important thing in a 24-hour race is to stay clean and not get in any trouble and have any incidents. To just have to keep running as long as you can. The team was nice enough to bring us a very experienced driver here, so it's great to have someone that knows the track to help us get up to speed very fast and go over data and watch video. So it's been very helpful and looking forward to a great race. Yeah, 1606. Men der hører mere til et racingteam. Udover den rigtige racer, det rigtige mekanikerteam, de rigtige kører, så gælder det gamle mundheld stadig. Uden mad og drikke duer helten ikke. Ja, så kan vi sende dem ned og spise lidt, ja. Vi har jo lidt en udfordring hernede i Dubai med at skal have fundet noget mad og spise, og mere hvordan vi skal tilberede maden, fordi det eneste vi har, det er faktisk nogle plastikkniver og nogle plastikgafler. Men vi har fundet et lækkert supermarked på den anden side af vejen, som giver os lidt hjælp. Ja, de gæve kvinder, der troligt følger med teamet overalt i verden, er også med i Dubai. Og sørger for, at folkene i teamet ikke går ned på mangel på ret og nok ernæring. Og så er det løbsdagen. 24 timers løb venter forude. Måden at komme igennem sådan et løb her på, for mig i hvert fald, det er at sørge for at få godt at drikke og lidt at spise hele tiden. Og så, når der er et øjeblik, jamen, så tager vi lige 10 minutter på øjet. Så kører det. Vi gør det i hvert fald sidste gang. Så står vi her og venter på, at der skal gå cirka en time mere. Så starter Dubai 24 timers løbet. Vi er faktisk helt klar til at gå i gang. Kørerne sidder inde og er ved at lade det sidste op nu. Og i løbet af cirka 20 minutter kommer bilen ud på griden, og der bliver holdt gridshow derude. Derefter starter vi ud med Robert Nimcoff fra USA. Vi tager det først cirka 1,5 time sting, og derfra så kører det step by step. Så går den rullende start til Dubai 24 timers løbet. Og det er amerikanske Robert, der starter Dubai 24 timers løbet for Team Perfection Racing. I løbet af de første timer får Perfection Racing-teamet arbejde sig stille og roligt ind i en rytme, og solidt kommer de op gennem rækkerne, nøjagtigt efter planen. En lille håndfuld timer inde i løbet sænker mørket sig, eller rettere mørket falder, for mørket kommer lynhurtigt på de kanter. Det er nu tid til, at schweizeren Filip Hobovic kommer bag rattet. Det hele kører som et schweizisk urværk, og der er ro på i garagen.
Så sker det, der ikke må ske. Philippe mister kontrollen over Aston Martin-raceren og rammer ind i muren. Han melder hurtigt tilbage til teamet, at den er gal, men hvor galt det er, ved ingen endnu. Redningsmandskabet er hurtigt på pletten, og efter forgæves at have forsøgt at rette lidt ud i karrosseriet, er der ingen vej uden om ladet på en lastbil. Med bilen retur i garagen står det hurtigt klart, at det er alvorligt. Der skal simpelthen hurtigt tjekkes, om bilen overhovedet kan repareres på stedet. See down beside the steering column, there's a bright white line. That's part of the tub. Okay, out! Tub's fractured. Ja, man kan tydeligt mærke, at luften er gået noget af ballonen, og det er der ikke noget at sige til. Måneders forberedelser, lang rejse og store investeringer, og udsigt til flere udgifter til reparation af bilen, når den igen er i Danmark. Men det lader Team Perfection Racing så ikke slå ud af. Blikket er nemlig allerede rettet mod det næste 24 timers løb. Philip, vores kører fra Schweiz, kommer kørende ned i en højhastighedskurve, og som det ser ud nu, måske fejlbedømmer situationen lidt. Vi har set lidt i onboard-kamera, det ser ud som om han kommer stærkt, men fortryder i sidste øjeblik, at han vil køre så hurtigt. Og måske træder på bremsen, imens han drejer, og bilen går så i spind for ham. Og han rammer muren, og den er så meget ødelagt, at vangen er bøjet, og motoren har flyttet sig, så det er umuligt at lave. Det kan ikke lade sig gøre. Selvfølgelig meget irriterende. Det gik rigtig, rigtig godt. Vi var på vej opad. Vi havde 5. pladsen i sigte, og det kørte bare stille og roligt fremad. Og der mangler stadigvæk at komme nogle hurtige kører i bilen her i nattetimerne, hvor vi har vores force. Som sponsor på sådan en bil, så er det altid ærgerligt, at bilen ikke fuldfører. Men det kan vi jo så håbe på, at den gør næste gang. Vi havde et rigtig, rigtig godt race. Podiet var der, tror jeg på. Det er ikke sidste gang, vi har været her, så vi er godt glade tilfredse. Det er naturligvis svært at stikke den her ind, men vi ser fremad, og vi kommer igen. Så ser vi her cirka en time før, at løbet det slutter. Desværre er det jo flere timer siden, at vi har været med i løbet. Efterfølgende har vi så gået stille og roligt og fået pakket ned, og hele timen der kom tilbage til banen her cirka kl. 10 i dag. Og vi har fået tiden til at gå lidt mere og gå rundt og hilse på de folk, vi normalt ikke snakker med. Og nu sidder vi og venter på, at det bliver færdigt løbet. Der er cirka en time til. Og derefter bliver der pakket sammen. Bilen er læsset i container nu. Men vi mangler alle tingene som pittelt og sådan noget, vi ikke kan pakke sammen, før løbet er slut.